Morten Petersen Broberg er professor i international udviklingsret på Københavns Universitet ved Det Juridiske Fakultet. Her forsker han i jura og har stort set hele sin karriere beskæftiget sig med international ret, især de retlige forhold, der har særlig betydning for udviklingslande. Morten Petersen Broberg modtager Uddannelsesministeriets Eliteforskpris, som uddeles hvert år til fremragende yngre forskere af international særklasse. Prisen er på 1 million kroner til forskning og 200.000 kroner som en personlig hædersgave. Min forskning handler om de juridiske spørgsmål, der angår ulandene, det vi kalder international udviklingsret. Og det er virkelig sådan, at der er 3 hovedområder. Det ene det er den juridiske regulering af bistand, udviklingsbistand og nødhjælp. Det andet område det er spørgsmålet om, hvorledes vi agerer i handelsmæssig sammenhæng over for ulandene, altså hvordan handel mellem typisk EU eller USA og udviklingslandene, hvordan den fungerer. Og det sidste spørgsmål det er retsreformer. Altså hvordan laver vi de juridiske systemer i et udviklingsland. Jeg synes, at den forskning, jeg sidder med, er vigtig, fordi det er muligt med det, vi laver omkring det juridiske, faktisk at ændre hverdagen og ændre livet for folk, der ofte er i meget svære situationer, altså folk i udviklingslandene, og især den fattigste del i udviklingslandene, at finde løsninger, som gør, at deres liv bliver bedre. Og det er en stor luksus, synes jeg, at man simpelthen kan bruge sit arbejde på det, og sidde og hjælpe folk på en måde, som faktisk virker. Min umiddelbare reaktion, da jeg fik at vide, at jeg havde fået prisen, det var selvfølgelig en meget, meget stor glæde, men også en meget klar følelse af ydmyghed over at have fået en sådan pris og anerkendelse. Men derudover så ser jeg i høj grad også den her tildeling af prisen som en anerkendelse af det fagområde, jeg sidder med, altså international udviklingsret. Og jeg ser det også som en anerkendelse af det forskningsmiljø omkring udviklingsforskning, som vi har i Danmark, og ikke mindst her ved Københavns Universitet. Når det kommer til spørgsmål om, hvad jeg gerne vil bruge pengene på, så er det sådan, at jeg har en række emner, som jeg gerne vil arbejde videre med, og de her penge vil jeg meget gerne bruge på disse projekter, og det drejer sig simpelthen om at få den fornødne støtte, som det kræver, når det er, at de her projekter skal gennemføres.